Vi er taget til gala-premiere på Der kommer en dag. Det er en meget, meget stærk fortælling om to drenge, der kommer på børnehjem i Danmark i 1960'erne. Og hvis vi er heldige, og det er vi, så kan I se, at der står Lars Ranthe, og der står Lars Mikkelsen. De spiller et par af hovedrollerne i filmen, og de gør det fantastisk. Tillykke med filmen. Det er den bedste film, jeg har set i år. Det er en af de stærkeste film, jeg har set i flere år. Og det er det blandt andet, fordi jeg synes, de her børn er så hjerteskærende fantastiske. Så jeg er helt berøvende over dem. Hvordan med de roller, I har, jeres erfaringer, I er voksne, hvordan går I til det at spille nogle børn, der er uerfarne i sådan en film som den her? Jeg havde jo en svær opgave i forhold til, at jeg skulle ligesom være primært et voldsinstrument og slå de der børn, og de skulle have noget respekt for mig. Så vi greb det lidt an på en lidt anderledes måde med, at jeg faktisk ikke rigtig talte med børnene på optagelserne og holdt dem meget udstrakt arm for at give dem en lille utryghed ved min karakter, fordi jeg vil normalt jo lege med dem og have det skide sjovt, men da det ikke er professionelt, så ville det også være svært, når vi så skulle optage, at de skulle have den respekt for mig. Og så blev Jesper W. og mig enige om, at det ville være bedre, hvis de var en lille smule utrygge i forhold til mig, og det ville selvfølgelig kunne spille den respekt og status, som min karakter skulle have. Så det var ligesom den måde, vi greb det an på. Hvad med dig, Lars? Men jeg gjorde egentlig det modsatte, fordi at min figur er jo kommunikerende. Lars' er non-kommunikativ med drengene. Altså, de har ikke, der er slet ikke nogen kommunikation two ways altså med ham. Hvor at min i virkeligheden var hele tiden i en dialog med dem. Han har jo en eller anden hensigt med det, han gør, som han tror er det rigtige. Så jeg gjorde lidt sådan noget. Jeg lagde lidt råd med dem og snakke med dem og sådan noget der. Men jeg synes, det var sindssygt interessant at se det her, fordi det gjorde virkelig noget. Altså, det gjorde virkelig noget med, at drengene sådan, du ved, i pauserne, der lagde de rundt og sådan noget, kommer ind. Hvad siger du, Lars? Og så var Lars bare sådan. Og det er sådan helt. Når de kiggede på mig, så kiggede jeg bagud. Havde du så et kæmpe reparationsarbejde bagefter for at fortælle dem, du faktisk er en sød mand, ikke? Jo, præcis. Det sagde jeg jo selvfølgelig til dem til sidst. Men det var vigtigt for mig og for dem, at vi blev i den. At jeg blev ved med at insistere på den illusion, som gjorde, at de var nervøse og forvirrede over det. Og så bagefter sagde jeg selvfølgelig, hey drenge, og gav dem en stor kram. Og det var også meget ensomt i virkeligheden at tage den rolle på sig, for det var ikke særlig behageligt. Altså, han var meget ensom, men så havde heldigvis Lars, og vi brugte enormt meget tid på, når vi så ikke var på optagelser, og gå ud og fiske, og passe på hinanden, og sidde og høre gamle Peter Thorup sange, og drikke øl, og kigge ud over havet, og sådan noget, og på den måde fik grædt lidt ud ved hinanden. Sidste spørgsmål til jer begge to. Hvorfor er det vigtigt at lave en film som den her? Nå, nej, men altså, vigtigheden er jo bundet til virkeligheden. Altså, Når sådan noget som det her har foregået, så er vigtigheden evident. Det er vigtigt. Det vigtige, som det vigtige liv, den kan have fremover, kunne jo være, at nogen vil tænke, det her må vi have en debat om. Ikke? Så den er jo vigtig på flere planer på den måde. Men jeg synes, lige så snart man har med noget at gøre, som er forankret i en virkelighed på lidt anden måde, end med at man laver en par fraser over det, så giver det næsten sig selv. Det her må vi gribe ordentligt om, ikke? Og det synes jeg egentlig, vi har gjort. Altså, ja. Ja, vi har taget det her alvorligt. Det er en hjertesag, og det har betydet sindssygt meget for os alle sammen. Og det synes jeg også, man kan mærke, når man ser filmen, at det er noget, der har ligget os alle sammen på sinden og gør det med stor respekt for de mennesker, der jo har været udsat for de her ting i virkeligheden. Tusind tak, og tak for filmen, for fanden. Fantastisk. Det skal nok gå godt med den. Der bliver en succes. Stol på mig, det ved I.